Rigtigt, fordi for ikke så forfærdelig lang tid siden, der kiggede vi her i Godmorgen Danmark på tendensen inden for moden. Og nu gør vi det igen. Nu skal det bare handle om moden inden for sportstøj og træningstøj. Fordi når man står nede i fitnesscenteret helt blåviolet i ansigtet, og lungerne de ligger en halv kilometer bagud, så er det vigtigt, at man ser smart ud i tøjet samtidig med. Og det kan du hjælpe os med, Dolly Vetter. Godmorgen og velkommen til, moderedaktør på Bazaar. Du har taget noget udendørstøj med og noget indendørstøj med. Og så lidt ekstra tilbehør, vi skal kigge lidt på. Hvis vi starter med indendørstøjet, hvad er det så for noget, der er et hit? Altså, for det første så er det jo noget med, at tingene skal både se lidt ud, men de skal selvfølgelig også have en funktion. Mm. Men altså, overordnet kan man sige, at det er rigtig mange farver nu. Mm. Og det er også meget med at mixe alle farverne. Fordi sport er jo også meget aktivt og meget mere glad. Så alt det der med at køre det helt sort i sort, det ser vi ikke så meget her til foråret. Okay. Så jeg har for eksempel taget sådan en super fed... Sådan en mintgrøn, sådan lidt oversized t-shirt, som er rigtig god til nogle af de der mere street-orienterede sportsgrene, som basketball, dans osv. Ja. Zumba for eksempel. Og den der farve der, den er bare pivsmart her til området. Det er den faktisk, for der er også rigtig meget pastel generelt i modebilledet af de her sådan klare, lyse farver. Så den går man heller ikke helt galt i byen med, den her. Det næste, der hænger her på, det er noget, som, som du har fortalt mig lidt om, fordi det er rigtig, rigtig smart. Uanset rigtig om man er en størrelse 36 eller 42, så bilder du mig ind, at man kan passe den her. Ja. Hvad er det, der er med den? Jamen, det, der er specielt ved den her, det er den måde, stoffet er vævet på. For normalt væver man lige op og ned, men den her er faktisk vævet på en slags bold, sådan at stoffet jo giver sig mere tredimensionelt. Mm-hmm. Så derfor kan det faktisk passe rigtig mange størrelser, altså som du sagde, 36-42. Og så har det det store plus, at der er sådan en slags ekstra foring, så det faktisk har sådan en opstrammende effekt. Og det kan vi godt lide. Og det tror jeg ikke, at der er nogen kvinder, som ikke vil have. Og hvad koster sådan en? Jamen, den ligger sådan omkring 350-400 kroner. Og for bukserne, der hører til, de ligger på 499. Og det er noget med, det er et brasiliansk mærke. Det er nemlig et brasiliansk mærke, så alle farverne er også meget de her klare, skarpe farver. Og hvis vi bliver lidt i den lilla, så kan vi jo bare gå videre til den næste, der hænger her på bøjlen. Jamen, og dem shorts, synes du er pivsmarte? Jeg synes, de er super fede. Og shorts er jo også en kæmpestor tendens, og shorts har jo alle dage været en sports. Ja, det kan man jo sige. Men der kommer rigtig meget af det her sådan lidt afslappede, casual sportstøj her til sommer også. Og lilla og mintgrøn, det er bare toppen. Det er jo også nogle fede farver sammen. Ja, ja. Er vi stadigvæk i indendørs her? Her er stadigvæk indendørs, og det er jo Men lad os da lige have fat i dem her, fordi det ligner der noget, man godt kunne have på. Altså, jeg kunne da godt stå her i morgen tidlig. Det ligner sådan lidt denne. Hvad er der med dem her? Jamen, det er jo også sådan en slags udvidelse af, at sportstøj skal ikke bare være så kedeligt, så man tager de der tendenser fra moden og putter ind over sporten. Men så har det jo stadigvæk alt det tekniske med flade sømme, så er der ikke noget, der generer. Og den har det, der hedder dry fit, som betyder det svedtransporterende, så du heller ikke bliver fuldstændig gennemblødt og våde. Og nu når vi er ved det svedtransporterende, fordi en ting er jo selvfølgelig indendørs sports, yoga, pilates og alt det der. Når vi så kommer til udendørstøjet, så skal det jo faktisk kunne flere ting. Ja, og der er det altså rigtig vigtigt, at de har de her svedtransporterende effekter, som denne her løbet-t-shirt for eksempel. Men så gør det jo ikke noget, der er sådan noget lidt sjov print og så videre. Så skal man jo selvfølgelig være rimelig overbevist, at man løber hurtigt, hvis man vil have til den her. det står dårligt, hvis man løber rimelig langsomt. Hvis man løber og bliver kastet op. Ja. Og så er det jo også nogle ting som en løbejakke, også i nogle rigtig, rigtig flotte farver her. Men som jo også bare er perfekt til det her vejr, der er nu, hvor det er for kort til en t-shirt, eller for koldt til en t-shirt, men måske også, altså det er bare ikke helt sæson for sommertøjet endnu. Og der er altså ikke noget, man ikke må altså matche. Altså jeg kan huske sidst, du var herinde, der fortalte du mig om blokfarver, der skulle sætte sammen, en grøn til en blå og sådan noget. Og gælder det samme, når det handler om sport? Jamen, jeg synes faktisk godt, med sport må man godt være lidt mere fresh og også have sin egen personlige stil. Så der kan du sagtens mixe denne her med et par shorts for eksempel, selvom man udenbart måske ikke synes, det passer sammen. Men altså, jeg synes egentlig, at det giver en meget god dynamik i hele outfittet. Alright. Og hvad er det? Nu kan vi da lige blive ved dem nu, når vi har dem her. Det er jo et par løbeshorts. Ja, de er utrolig kort jo. Ja, men det er jo også, når man har brugt hele vinteren på at træne stængerne op, og så får man lige lidt farve, og så ser det jo super godt ud at komme drønende rundt om søerne i dem der. Altså, du giver mig utrolig dårlig samvittighed, vil jeg bare lige sige. Nå, vi skal lige nå forbi noget af det sidste, der også hænger her. Der er sådan et par som dem her. De ser utrolig små ud. Men det er faktisk igen de her Vata Brazil, som jo igen, altså... De kan give sig rigtig, rigtig meget. Og selvom de kan give sig, altså, er det så rart at have på, fordi at det kan godt være, at jeg kan komme ned i dem, men er de så også rart at have på, jamen, de er, jeg altså, når de strammer så meget? Jeg har faktisk testet dem her i weekenden for ligesom at prøve dem af, og de er faktisk rigtig, rigtig dejlige at have på. Og har jo det der med, at de er så super elastiske, så de sidder bare rart og godt, og der er ikke noget, der strammer, der er ikke noget, der irriterer eller gnaver. Og hvor kan man få fat i det her Vata Brazil? Jamen, lige nu kan man købe det på deres hjemmeside, og så kommer der forhandlere i løbet af foråret. Vi har lige et par accessories, vi lige skal omkring. Du kan starte med skoene derhen. Altså, jeg vil sige, altså, alle løbere ved jo, at et par løbesko, det er jo simpelthen det vigtigste, så kan det næsten være lige meget med tøjet. Ja. Men de her er det nyeste skud på stammen fra Nike. Og hvad er det, de gør? Jamen, de kalder den intelligente sko, og det den kan, det er, at den faktisk aflæser din trin, når du løber. Så den tilpasser sig
om du løber op ad bakke, eller om du løber på noget hårdt terræn. Og så den former sig ligesom ja, efter foden? Ja, så den former sig efter din fod. Og så kan den alt det andet, den skal, den støtter, og den ventilerer og så videre. Og så har vi lige den her ganske kort del. Alle ved jo bare, at det er vigtigt med en sportsbh. Ja, og det er simpelthen så vigtigt, og derfor har jeg bare taget det med for at vise, at man skal nok gå efter en, der for eksempel kan reguleres her bagpå, og som har regulerbare stropper her foran. Og de har den her. Fordi det er simpelthen så vigtigt at have noget god støtte til barmen. Sådan der. Så hvis man vil være pivsmart, så er det bare noget med nogle farver, og så ellers derudad. Ja. Så matcher den blå-violette i ansigt. I ansigt, det er lige præcis på kinderne. Yes, Dorte, tak fordi du kom. Det var så lidt. Du står måske lige nu og gør det, som jeg også gør her, ellers så skal du til det lige om lidt. Og hvis du ikke vidste, så kan den her tandbørste faktisk være mindst lige så bakteriebefængt, og faktisk også mere, end dit toiletbræt. Og hvordan du så ved, om den er det, og hvordan du undgår, at den bliver det, ja, det kan du finde ud af efter nyheden, som i øvrigt rapporterer fra Tunesien, der lige nu er ved at blive bestormet af flygtninge fra det urohærede Libyen. Vi er som sagt tilbage efter nyhederne. Vi ses.